I den her video, der vil jeg vise jer et nyt knaphul, som jeg har lært, som er super flot i sådan en dobbelt rib, som jeg sidder med her. I kan se knaphullet, det ligger her i mine 2 vrangmasker. Så allerførst, så vil jeg strikke hen til de her 2 vrang, hvor mit knaphul skal være. Så kom jeg hen til mine 2 vrangmasker, hvor jeg gerne vil have mit knaphul, og så går jeg altså i gang med at lave det her knaphul. Allerførst så tager jeg 2 masker ret løst af, og det gør jeg altså ved at tage min højre pind ind her, ligesom når man strikker ret, og flytte masken hen på højre. Det samme gør jeg med den næste maske. Sådan der. Så tager jeg den første maske, jeg flyttede, altså den, der sidder som nummer 2 her, og løfter ud over den sidste, jeg flyttede. Sådan der. Denne her maske, den skal nu retur på venstre pind. Sådan der. Så skal jeg have lavet nogle dobbelte lykkeopslag her på min højre pind. Det gør jeg ved at tage fat i mit garn her, og så drejer jeg det med uret. 1 gang, 2 gange. Sådan der. Det var den første. Igen så tager jeg fat i mit garn, drejer det en omgang med uret, drejer det en omgang mere, og sætter det op på min højre pind. Det var 2. Tager fat i mit garn, drejer det en omgang med uret, drejer det en omgang mere, og sætter det op på min højre pind. Så har jeg altså 3 af de her dobbelte lykkeopslag siddende her. Så laver jeg lige en forstærkning i denne her side af mit knaphul ved at strikke 2 masker ret sammen. Sådan der. Og så fortsætter jeg bare her med at strikke masker ret eller vrang, alt efter hvad der passer ind i mit mønster. På den næste pind, der strikker jeg hen til de her dobbelte lykkeopslag, jeg har liggende. De kommer her. De første 2, de skal strikkes ret. Det er det, der passer ind i mit ribmønster her, så jeg starter med at strikke 2 ret. Sådan der. Så skal vi have lavet en forstærkning i denne her side af knaphullet også, og det gør jeg ved, at jeg starter med at tage 2 masker ret løst af. Først denne her, så denne her. Så sætter jeg dem retur på min venstre pind. Sådan her. Og så skal de 2 altså strikkes drejet vrang sammen. Og det foregår jo i det bagerste maskeled, så jeg tager min højre pind ind bag garnet, ind her i det bagerste maskeled på begge masker, og strikker dem drejet vrang sammen. Så er mit knaphul altså færdig, og jeg kan fortsætte med at strikke i mit ribmønster her. Jeg har en vrang liggende, 2 ret, og så videre. Og de færdige knaphuller, de kommer altså til at ligge sådan her i mit arbejde.